Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Kridt. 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 Blomst. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt.
ansigt, ører, ører, øje, øje, næse, næse. Mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Bøf, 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 brød, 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 brød. Æg, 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 kartoffel, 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 kartoffel. Slik, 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 ris, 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 ris. Sukker, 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 marmelade, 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 marmelade. Kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, bøf, brød, brød. Æg, æg, kartoffel, kartoffel, slik, slik, ris, ris. Sukker, sukker, marmelade, marmelade,
Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortæl. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. Sige. Sige.
sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tro. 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 Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. Løb.
Løb. Løb. Spille. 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 Skære. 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 Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn.
Syn. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Hold op. Hold op. Via. Via. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila.
Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. På. På. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. Igen. Igen.
Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdi. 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 Dårlig. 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 Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdi. Purdi. Dårlig. Dårlig. Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. Kort.
kort, kort, høj, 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 høj. Bliv, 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 bliv. Alene, alene. Nu, nu. Ren, ren, i, trist, trist, sød, sød. Let, let, kort, kort, høj, høj, bliv, bliv. Hårdt, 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 hårdt. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Lang, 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 lang. Langsom, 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 langsom. Gul, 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 gul. Færdig, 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 færdig. Hed, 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 hed. Gammel, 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 gammel. Grøn, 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 grøn. Hårdt, hårdt, ung, ung. Bevæge sig,
Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. Farve. Dyr. Dyr. Ged. Ged. Bryst. Bryst. Slange. Slange. Delfin. Delfin. And. And.
Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tand. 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 Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. Politimand. Politimand.
Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedste mor. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Amme. Amme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. Forældre. Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. Notesbog.
Notesbog. Notesbog. Penalhus. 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 Taske. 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 Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder.
Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte.
bukser, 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 sko, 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 sko. Dyrt, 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 dyrt. Sokker, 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 sokker. Fodbold, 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 cykel, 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 cykel. Sport, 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 sport. Punkt, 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 punkt. Spørg, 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 spørg. Læs, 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 læs. Bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker. Fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt. Spørg, spørg, læs, læs, prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, skrive, skrive,
Skrive. Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. Spise.
Spise. Spise. Hvile. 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 Betale. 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 Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hukke.
Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. Bekymrer. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge.
Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, blæsende, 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 post, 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 grim, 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 grine, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, blæse, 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 inviter, inviter, pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, post, grim, grim, grine, grine, at vise, at vise, blæse, blæse, besøg, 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 sitte, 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 sinde, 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 ørn, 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 sur, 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 tyk, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, sy, sy,
Thirsty. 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 Begge. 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 Besøg. Besøg. Sitte. Sitte. Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Thirsty. Thirsty. Begge. Begge. Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk.
stærk bag bag ret ret sulten sulten billig billig røg røg lige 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 et hul et hul et hul et hul låse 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 store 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 sammen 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 roman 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 før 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 fraværende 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 vund vund Grund. Grund. Sejr. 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 Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue.
Formue. Formue. Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Yay.
Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Stemme.
Kyst. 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 Muskel. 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 Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Vagt. Vagt. Hukommelse.
Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig.